for satan. Fuld golden hour. Røv lækkert. Og så skal jeg ned og lægge mig et eller andet rigtig, rigtig lækkert sted. Yo! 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 Det er mad luksus. Ja, der er sådan, der er sådan en minivand her, og der er chokolade. Der er ropes! Der er ropes. Så er det Hotel Gym Review. Lad os se, hvad der er her. Vi har nogle dumbbells, der går fra 8 kilo op til 20. En bænk. Et goofy cables. Håndklæde. Yoga bold. Men det er sgu egentlig også fint. Lad os få en lille workout ind. Og så skal vi op og ligge i den lækre... Jeg er i selfie mode, ikke? Jeg ved ikke, hvor jeg skal kigge hen. Fordi jeg føler, at linsen er der, men jeg kigger på mig selv. Godmorgen. Det er skud shorts, slippers og morgenmad buffet tid. Altså kig, hvor lækkert det her det er. Altså det her, det er spidselklasse. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal gå forbi kameraet, for at det virker naturligt. Okay, Budva. Hvor Budva? Lige nu så bor vi her, som er lidt uden for Budva. Og senere så kører vi op til hovedstaden, bare lige for en enkelt eftermiddag. Og så til sidst så kører vi over til Kotor senere, bare lige så I ved. 4 scoops, 1 euro. Limonade, 50 cent. Kaffe latte, 1 euro. Nå, men officielt gå ned i downtown Budva, bare for noget senere. Og så var vi lige nede i Old Town, lige kort for noget at spise. Og så ellers så var der lækkert vand og nogle forskellige strande og så videre. Men så skulle jeg jo selvfølgelig lige tilbage og prøve de der 4 scoops for 1 euro. Absolut ingen mennesker overhovedet ved poolen. Klokken er også 5, men det er sådan, altså, det er stadig god varmt. Her skal jeg bare ligge. Hold kæft, hvor er det lækkert. Tak her lige med. Så for satan. Lige nu er vi et sted, der hedder Budva, som er nede ved vandet. Men så i dag, så kører vi op til hovedstaden. Og skal vi gå lidt rundt i byen. Jeg kommer til at prøve at finde et fitnesscenter. Se hvad det er i Montenegro. Men nu har jeg faktisk taget skoene på. Men nu skal vi lige tage et quick trip til supermarkedet. Og det er helt vildt lækkert. I ret mange østeuropæiske lande har de det der Jana. De her, de er bangen. Det minder lidt om de der Vitamin Well. Jeg ved ikke helt om det er vitamin eller vitamin. Men de smager meget godt i hvert fald. Thank you so much. Have a nice day. Vi har fået pladsen på bagsiden, og så er vi direction mod. Okay, hedder det Podgorica eller Podgorica? Podgorica. Rådhovedstaden Podgorica. Der er no way. Zipline. Starter herfra. Nå, er det så bare over til den der side? Helt chilleren. Og så har min søster faktisk sagt, at den her hovedstad, det er den grimmeste hovedstad i hele Europa. Det er så også national holiday, ikke? Men der er ingen mennesker på vejen. Tak lige meget. Jeg er lige gået væk fra min far og søster, der lige går derovre, de skal op til den bro. Som jeg sagde tidligere, så vil jeg jo gerne finde et fitnesscenter. Og jeg har en lille pose med mit tøj her. Så nu hopper jeg over til et eller andet gym, der ser... Det er... Lad os bare sige, at... Der er nogle tunge vægte. Der er vægte i hvert fald. Ej, prøv at se, hvor hyggeligt det er lige her. Prøv at se det. Så meget liv i gaden. Nej, det er virkelig, fordi det er national holiday. Men der er ingen mennesker på gaderne. Top gym. Det er i hvert fald det, jeg har givet ind på maps. I alt her ser jeg enten ser lidt lukket. Lad os se. Hej hej. Judo.
Det virker meget lukket. Jeg prøver lige at gå samme vej ned. Hej hej igen. Igen, det kan også godt være, at verden bare har lukket. Der står bare... Nå, oh my god, hvor er jeg dum. Der er en pil ned. Okay. Det virker overhovedet ikke sketchy, det her. Okay, der bliver spillet musik derinde. Der er sgu et fitnesscenter her. Det er et fitnesscenter nede i en kælder i Montenegro. Det er sgu god stil. Jeg gav 20 kroner for en træning. Selvfølgelig kan vi slippe os. Altså, det ser lidt slidt ud. Men det er sådan lidt en del af viben. Der er altså også nogle stilede håndvægte, dem her. Can you just take the video while I'm doing? Yeah. Thank you so much. Come on. Thank you. Sorry, you want to do it like this or this? This one. Thank you. Hello. What's your name? Luca, nice to meet you. I'm Simon. De er voldsøde. Jeg er lige stylet med ham her. Og han bor nemlig. Han bor i den her by. Som jeg lige har lært på et lidt sammen. Sorry. You going? Yeah. Ah, yeah, of course. Oh. Here. And then actually you can also subscribe to my YouTube. And how do you say thank you? Is it also vala or khvala? Khvala. Yeah, that's me. Yeah, subscribe. Perfect. Thank you, bro. See you around. I'll see you in Denmark. Så jeg lige skulle få en ny subscriber. Så skud til Luca. Fuck, er det sød. Der var sgu lige en hund, der spawncampede. Den var jeg ikke lige klar på. Men ude igen, det er røvvarmt. Missionen det er at finde min søster og far. Turn left on the Boulevard des Ordres of the Saint Honor. Men jeg kan også godt mærke, at jeg er langsomt rigtig, rigtig træt. Og lukker måske bare øjnene på bagsædet. Oh, en banger! Hold kæft, en banger! Jeg elsker jeg. Men hvad? Men ja. Hvad dog? Men er det mig, du elsker? Er det mig, du holder af? Føles som om, at livet er en test. Og hvis du kun møder modstand på din vej. Så man bliver aldrig finesset med portionsstørrelserne, synes jeg. Det er vores sidste dag her på hotellet, nede i det sydlige, altså i Budva. Et par sidste minutter over ved poolen. Røv lækkert. Og så skal vi ellers længe op nordpå i sådan en gammel lille by, der hedder Kotor. Damn, Solaris. Det ser sgu da luksus ud, det her. Hvad satan? Det er jo helt absurd, en baggrund. Nu har vi over et Balland Pizza-sted inde i midtbyen, som vi har fået anbefalet, så det skader selvfølgelig ikke. Pizzeria Pronto. Kommer tilbage til lejligheden. Og jeg lige skal redigere en smule. Og kan se, at min far og søster også lige kommer hjem. Jeg tror, vi hopper nedad mod vandet, og så lige... forgået lidt. Det er så fantastisk, den her baggrund. Også bare fordi det er så langt væk. Det føles så langt væk fra København. Det er helt vildt. Så sidder vi sgu på et sted i Kotor i Montenegro. Der er sådan en lille båd. Mennesker omkring, bøllehat på, smilet på læben. Jeg føler mig så langt væk fra min hverdag og fra København. Det er blevet lørdag. Would you get, please? Det er sgu ikke dårligt, det her. Yeah. You must have had a lot of... Oh, det er så flot her. Det er helt vildt. Shit, hvor har jeg det godt. Det er fucked up. Så
at hvis vi kommer op på Jernhesten, vi cykler så tilbage til Kultur, altså der, hvor vi har vores lejlighed. Of course. You listen to Lil Mabu? No. He just popped up on Instagram now. Who the guy? Yeah. Who the hell is this, I'm a rich scholar. Oh, yeah. This one, yes. Let's go. And then this one, there was on the, where we were on the bus. Oh, yeah, I was there for sure. Jeg lige droppet off ved tankstationen. I håbet om, at der burde ligge et fitnesscenter. Sorry? You know how to get up to the fitness? Is it through there? Ah, the chair. Thank you so much. Det ligner. Ja, der er sgu noget her. Perfekt. Here we go. Ah, yeah. Det ser altså meget godt ud her. Vi skal om lidt rykke og arme. Jeg tror, vi er fire mennesker. Og tre af os er danskere. Hvorfor er vi over det hele? Og det virker til egentlig, det hele er der. Så lad os få en træning ind. Sikker mand. Så er det på med solbrillerne, og så skal vi bare ud og svede endnu mere, end vi allerede gør nu. Is it good? Yeah. Perfect. Thank you so much. Have a nice day. Det er vores sidste dag i de her omgivelser, og i dag så skal vi eddermame bruge lårbasserne, fordi vi skal op til det trappetrin hele vejen op. Så vi ved ikke, om det er 12.000 eller om det er 17.000. En ting, jeg ved lige nu, det er, at der er fucking 38 grader. Det skal nok blive godt. Vi prøver lige at finde indgangen, og så skal vi bare svede af helvedes til. God stil at køre det i klipklapper også. De tre røde på trup. Høj, det er kæft. Det er varmt. Men vi kommer længere og længere op. Sjovt nok. Ah, what? I know. There is no way. I know. Quite a cool spot there. Okay, can you go like through here to the right? Well. Fordi man kan ikke komme igennem her hjemme. I think actually you can pass through here. Yeah. Hej! Så er vi her sgu. Le Flak. Det er også en crazy udsigt. På toppen, lige nu så sidder jeg på toppen, eller står jeg, på toppen af en random bjerg. En lille by i Montenegro. Og har den her udsigt. Om cirka 24 timer, så er jeg i Tyskland, hvor som der lidt føles som hjem, så det er skørt. Man's really the thinker still. Nu er det turen nedad, så har man hverken et punkt at glæde sig til. Det er bare ondt i knæene, det er bare en whack. Og der stiller der ikke nogen, der kan se stil ud, imens de går ned ad bakke. Mine ben, de sidder faktisk. Bang, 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 bang. Thank you, man. Jeg ved ikke om det er sved eller om det, jeg ved ikke om det er sved eller om det er vand længere. Kæft, det er lækkert. Efter en absolut fantastisk lur, så er vi back on the road. Nu er det lige uden min søster og min far. Solbrillerne på, slippers på. Og kæft, for her er det godt. Det er helt vildt. Lad os komme ud og få noget mad. Ej, vi er en eller anden lille sandwich sted. Jeg har fået en kold vand, og så har jeg bestilt en sandwich til 25 kroner cirka, med kylling. Lad os se, hvordan det bliver. Så er der sgu sandwich. Og så sidder man jo bare, altså, lige ved vandet. Fuldstændig devourede den her. Haps, haps. Røvlækkert. Og så lige med den bedste udsigt
Jeg ved ikke, hvorfor de ikke tager det der op, men det er en lækker, lækker kaffe for 14 kroner. Det kan jeg sgu ikke rigtig brokke mig over. Skål for godt vejr og svedige armhuler. Det er vores sidste morgen her i Montenegro. Og ikke engang sidste dag, altså vi snakker sidste par minutter. Jeg tror legit om 30 sekunder, så er vi ned i bilen, og så over til lufthavnen. Men, som Casey sagde, vi skal ikke hjem, vi skal selvfølgelig videre. Tak fordi du gad at se med. Så godnat og så godt. Vi ses igen næste søndag. Er det kø til security? Ej.